Der er behov for nytænkning, hvis vi skal give en bæredygtig jord videre til de kommende generationer. Heldigvis giver moderne teknologi landbruget nye og grønnere veje at gå. Samtidig med, at manglen på manuel arbejdskraft afhjælpes. Et mere bæredygtigt landbrug kræver mindre brug af kemikalier. Dette mål er muligt at nå med vores revolutionerende robotter, som gavner både miljøet og økonomien. Med et minimalt jordbundstryk sammenlignet med traditionelle landbrugsmaskiner sikres bedre iltning af jorden og biodiversiteten fremmes. Dette er afgørende for at bevare og forbedre fremtidige afgrøder. Afgrøder, der sås, gødes og beskyttes mod ukrudt ved hjælp af datastyret præcisionsværktøj. Vores løsninger findes også til mindre hobbylandbrug, som ønsker kemifri ukrudtsbekæmpelse. Opladning er først nødvendig efter en hel arbejdsdag i marken uden opsyn. Mange timers manuelt arbejde er sparet, grønt og skånsomt. Vores robotter er en investering i landbruget. En fremtidssikret forretning for den enkelte og et bæredygtigt miljø for os alle.